Hvad så, boys? Så er vi i gang med, at sætte Jokkerfælge på Carlis BVS-projekt her, som han skal ud og køre, når han gør en rigtig fin til, han får kørekort. Så vi lige sætte Neos Jokkerfælge på. Okay. Der nogen hold lige. De blev malet metallic sort. Og den gamle forgaffel, den var helt gammel. Okay, jeg tror ikke, du kan se det der. Kan man se det? Ej, den er i hvert fald skæv. Og den skal gøres rigtig fint. Carly, han vil lægge, lægge masser af penge i det. Nye udstødning. Jamen, jeg har den herovre. Nyt skjoldsæt. Han skal, jeg tror, der sidder 21 minutter på, så der er sådan en carport. Okay, men vi kan godt lige lave en testlook af det her. Hold fedt. Det er fandme frækt. Skal vi lige have lageret forgaffen, eller hvad? Skal vi se. Pas på, Carl. Vi kommer til at flytte. Dumt, det bliver lækkert. Okay, den ser lækkert. Skal der lige. Hvornår var det, du sagde, den var fra? Det er 2015. Og jeg tror, det var i 2015, der blev skiftet olie på den. Ja, du har haft, Gian. Det var må vi lige høre ind og prøve at se, hvad for noget syg tun, der er på her. Det er på den. Altså, hvad ved I? Hvad ved I? Kom ind, vi starter. Fabis knaller, den har jo fået nogle lækre klistermærker. Vi har snikkerbombet den lidt med de helt dyre klistermærker. Og den starter bare. I kan bare lige se mig. Der er sådan en lovlig pis. Og så har Olle selvfølgelig lige fået lovlig udstødning på, fordi hans anden den var sygt utæt. Så bare lige midlertidigt. Så altså, jeg vil ikke... Det kører fint nok. Jeg tror begrænsningerne er blevet pillet. Så det er bare lige midlertidigt for svejserne. Så han lavede sådan noget klamt nede deroppe, altså. Hvad synes I om det der? Jeg ved nu ikke lige. Oi, så har vi stålgun her, der har fået sideskjold på, men det blev ikke så godt, fordi jeg ved ikke, hvad der skete. Altså, det der maling, ikke? Eller var det mig, der ikke havde slibet ordentligt? Men det ser fint nok ud, altså. Den får en omgang maling igen. Hvad synes I om den, gutter? Hvad synes I om den, boys? Nu er vi ramt de 500, og så skal vi da lige have en rating på stalkeren. Vi skal da også have en rating på hotten, vi skal have en rating på den der, og rating på den her, og rating på GN's funkeknallert. Nej, det er ikke. Der er motorvej. Der er Bornholmsk motorvej. Det er jo klasse. Oi, gutter, skal vi ikke køre herop og så køre ned ad bakken? Nu må jeg lige se. Det kan vi. Det kan man. Man kan egentlig godt køre ned her. Og så skal du. Eller kan man, gutter? Okay, hvis den her video får 200 likes, så kører vi herop og så tager vi den her bakke ned her. 200 likes. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when we used to go right into play. Hvad så, boysne? Hvad laver vi? Jamen så... Vi gumler lidt. Og så... Theo og alle, de skal nok hjem nu, så vi tror, vi alle sammen kører hjem. Nu må vi se, om vi finder balladen i aften. Lidt drengerum, ikke? Altså, og I skal jo glæde jer til vores 500... Nej, den er måske kommet ud. Det ved jeg ikke, om der er kommet. Nej, den nok ikke. Jo. Så jeg fik mig lige snakket med dem. Er 500 ja. Sub kommet ud inden den her? Den, ja. Ja, okay. Se den. Jeg håber, at vinderen bliver glad, hvem end ja. Nu bliver. Jamen, vi har faktisk... vi har jo fået masser af gode dele hjem, ja. Som vi kan... Ja, vi kan glæde fucking meget. Ja, vi har jo set det. Og så, ja, så skal vi også lige huske at gå ind og følge vores Instagram, jo. Bare sådan lige... Altså, klar. Kommer Anton, nu fik du det kraftedme. Du skal stå der. Nå, men, der.
Ja. Hæv en bunden! Haha, så siger jeg en jeg gider sig ikke. Og så hæld det ud over dig selv. Ja, ja kom.